der den grøft har været gravet. Altså hvis de har nattet i, altså den var jo også ødelagt, skatten, ikke? Kernen var, havde jo fået et gok og det ene og det andet, ikke? Det var jo ikke så urørt. Det var bare det klemt, men ikke alt. Ja, men må det ikke, vi skal tro, at ellers så er der nogen, der skulle have fundet en vikingeskat i middelalderen og lagt den ned i en grøft og gået igen. Det har de altså ikke, vel? Altså jeg synes også, det er meget mere logisk at sige, at den har ligget der, og så er der lavet grøft ovenpå, og så har man nallet i toppen af den og delvis ødelagt den. Og så har det ploven fået fat i et eller andet, eller nu har vi så ganske vist klinknavler i grøftefylden også. Ja, faktisk. Det kan jo være reelt, altså det kan jo være helt andet, hvad vi kan. Det kan de godt, ja. Det kan de godt. Men sådan en lave. Ja, heldig, den her grøft kan jo komme fra lige ved siden af. Okay. Ja. Det er den, der graver ned i, den er blevet fyldt op nu. Ja. Men vi kan ikke rigtig bortforklare stjertpottebenet. Nej. Men skatten lå så relativt samlet, så den er jo ikke, det er jo ikke noget, der er, at den har været deponeret ja. Det har den. Hvad er det, så i en eller anden den har ligget samlet, som en samlet nedlægger i vikingetid, ikke? Der er nogen, der har lagt sin bryst ovenpå. Jamen det tror jeg, simpelthen det er det ikke. Ja, det er bare det, der snyder, det er at det simpelthen bare er lige midt i den grøft. Ja, men det er det så bare. Og det er det bare. Ja. Det må vi så være. Men det er måske, ja. Det er måske ploven, der har fået flyttet noget af det lidt længere over. Ja. Ja, det er ikke umuligt. Er det stadigvæk at kende som et stolpehul, eller er det bare en nedgravning? Nedgravning. Skal vi ikke prøve at tømme det, så vi ser, hvor dyb nedgravningen er?